skulle have. Vi skal lige. Thomas, tag den med herind. Tag den med herind, Thomas. Jesper, kan du komme rundt her? Nej. Han flyver nu. Så er du ude bagefter. Altitude 571 feet in a zone. Ja, det går jeg ud fra. Ja. 1, 2, 3, nok i mange. God tur! Det er fint. Sander, har I målbånd? Ja, ja. De er færdige nu. Hvad blev det? 20, tror jeg. Hvad blev den? 20 meter, tror jeg. Yes. Ja, bare det. Men det ser faktisk ud som om, hvis vi er rigtig heldige, så fanger vi en hel del i dag. Ja. Han der den lille af derovre, han står jo også, han lå også en fornuftig. Nå. Vi gør det, vi sætter den ned på væggen for at pakke tørt. Og I skal være opmærksom på, at vores topline, den skal hægtes af, den er drivende. Ja.